Dansk Breakthrough. Frokost. Dialog. Hej. Hej. Hvad spiser du normalt til frokost? Normalt så spiser jeg rugbrød med pålæg. For eksempel paté eller ost eller spegepølse. Og så drikker jeg som regel vand til. Hvad med dig? Hvad spiser du normalt til frokost? Det er lidt forskelligt. Nogle gange spiser jeg pastasalat, pastaskruer, tomat, agurker, oliven. Og nogle gange spiser jeg en sandwich med pålæg, for eksempel leverpostej eller rullepølse. Det lyder dejligt. Hvad drikker du normalt til frokost? Normalt drikker jeg vand til frokost. Nogle gange drikker jeg kun.